ydersiden. Og så rundt her. Ja. Okay. Den er meget god, den der. Så også når jeg slutter af her og skal i gang med anden cirkel, så er den her hånd også længere tid. Og så starter jeg her. Ja. Og sådan der. Ja. Yes. Okay. Så her. Ja, det er det samme, du gør faktisk. Ja, det er rigtigt. Det er det samme, du gør, som om du skal til at lave den igen. Ja. Den her. Ja. Men så skifter jeg bare Men så her. vender du dig bare Ja. og står sådan her. Og så er det det der med, hvordan vi skal stå, og det bliver vi simpelthen nødt til lige. Der tror jeg, vi skal prøve på et tidspunkt at investere i, når vi har et hold, inden at holdet starter, og få en ergoterapeut ud, Ja. og kigge os an. Ja. Og se Jeg tror, vores jeg massage igen. kender Signe, som bor lige herover faktisk. Mener jeg er ergoterapeut? Det skal jeg lige prøve at undersøge i aften. Kan jeg spørge hendes mand? Fordi det vil være så fedt Ja. at få en ergoterapeut til at se på vores Ja. kropsstillinger. Ja. At vi selvfølgelig prøver selv, fordi jeg ved, at jeg står, altså, fordi jeg tænker det ikke over det. Altså jeg er ikke så opmærksom på det. Jeg er det nogle gange, ikke? Men jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg bedst kan gøre. Og der kunne det være super fedt at få sådan en ud. Og Så den her, det er faktisk lidt... Jeg kom lige til at tænke på yoga. ja, Krigeren, men ikke? det er det også. Altså, Krigeren her, og så stå- kriger 2 her. Ja. Eller 1 her. og det kunne vi jo sagtens tage med ind i. Og jeg tænkte også lige på, i forhold til det der med fingrene, jeg tænkte, det var måske også meget godt at lære dem om, hvordan deres egne muskler er. Ja. Altså, hvad det er som massør. Ja. At vi først og fremmest skal tage hensyn til os selv, Ja, og tage vare på os selv. Og når vi kan det, så vil vi også tage meget bedre vare på vores gæst. det er rigtigt. Ikke? Så, at Så kan man også ligesom faktisk- guide Ja, lidt mere, ikke? Og sige, Ja. men når jeg får ondt der, så gør jeg sådan og sådan Ja. og sådan. så det er jo også nogle ting, der kunne være sjovt, Ja. at vi skal huske at have medlagt ind i et program, og så kan vi jo sagtens lave, altså så fylde timer ud, Ja. og det bliver interessant Ja. og nærværende. Fordi det Jeg bliver- tænker, at det der med at filme, det er virkelig en mulighed, men man skal også passe på, fordi hvis folk får den med hjem, Ja. så kan de også bruge den til til, at vise andre, Ja. som så følger efter det. ja, Ikke? det skal de ikke. Så på en eller anden måde skal man finde ud af, hvordan man gør det. Ikke? Ja, det skal de ikke. Nej, det skal de ikke. Nej, det skal de De ikke. skal lære det, når de er der. Ja, præcis. Ja. For ellers underminerer man det. Mm. Ja. Mm. Så kan man altid sælge det for masser af penge. Det kan man gøre. Det kan man gøre. Så nu har vi taget der, nu skal vi så om på den anden side. Ja. Og der starter vi så med at lave de her, altså akillescenen. Vi lige masserer den og blødgør den lidt. Og det er bare 3 gange også, ikke? 1, Ja, nede omkring 3. Nej, der tager du kun der er kun akillescenen. Okay. Og så tager du 1, 2, 3 omkring knoerne også. Og så kører du en lille sløjfe, 1, en lidt større sløjfe, 2, og en lidt større sløjfe. Og sløjfen kører du med tommelfinger. Det er med tommelfinger. Ja. Okay. Så det er ydersiden, Okay. vi tager først. Har jeg rigtigt? Så Det er det rigtigt. 1. Så tommelfingeren kører sådan her. 1, 2, 3. Og så går du ind og støtter. Nu tager jeg den på indersiden her. 1, 2 og 3. Kommer du helt ad. Og så. Ja. Og du kan også køre den, du kan også køre den med knoerne. 1, 2, 3. Hvordan kører du den så? Kører du den så indefra og ud? Eller? Med hånd, hvor du trykker med det her. 1. Så kører du indefra og ud. Den kører hele tiden. Nedom. Ja, det er rigtigt. Den kører så omvendt. Så kører du indefra og ud. 2, 3. Det der bare er, det er, at du har meget mere kontrol over dine tommelfingre. Du føler mange flere ting med tommelfingeren, og så kører du den jo så også, kan man sige, hvis man skal lave den omvendt sådan her. Man har ikke lige så godt tag i det. Der vil jeg køre den indefra og ud, så det er faktisk 2 forskellige
oplevelser. Ja. Eller 2 forskellige veje. Altså her der. Ja. Jeg tror, det er en- måske meget godt bare at holde sig til tommelfingeren. Og det var det en udefra? Og ind. Ja. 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 Jeg skal skrive med. Han bliver blød som smør. Ja. Og der kan du så også mærke, når han giver sig, hvis du tager for hårdt fat. Okay. Og det vil han gøre også, selvom Der han... sidder lige ben her med der. Hvordan Ja. kører jeg om det? Men det er musklen, du skal massere, så du skal på Så skal jeg indersiden. på indersiden. Ja. Okay. Ja, eller nu skal jeg lige se. Nej, du kan godt køre udenom. Du kan godt køre... Kommer lige over her. Du kører... Den lille, den kører du kun hernede. Ja. Der får du fat... Altså, ja, det er jo meget... hvad hedder den? Flyndermusklen, og så scenen af gastrocnemius. Gastrocnemius er en tohovedet muskel. Du kan næsten mærke den ligger her. Der er sådan 2 pølser her, ikke? Skal jeg Og prøve inde hvor bag den anden- den, nej, prøv lige her. Skal jeg blive her? Ja. Okay. Og herinde, inde bag ved den, der ligger der en flad muskel, Okay. som fylder det hele hen her, ikke? Ja. Og det er den kører så over fodledet. Og den ligger herinde, og den kan du mærke på begge sider. Det er den, du kan mærke her. Her kan du mærke den. Og her er gastrocnemius. Prøv at mærke den 2 fingre op, så kan du næsten fornemme den. Du mærker, at der er sådan en bule ud. Jeg kan godt mærke Det du på- kan mærke, det føles måske lidt ligesom siden af, altså på hånden. Ja. Det er ligesom en flad muskel, ikke? Okay. Og den anden, Den kører. Jeg kan i hvert fald mærke, at når jeg kører fingrene hen, så kører mine fingre ligesom nedad. ja, der er på bæs. Som om jeg bliver ført nedad, i stedet Ja. for ført Ja. op på Ja. den. Der ligger den derinde, ikke? Og den anden er her. Det er svært at helt at skille det ad. De ligger jo tit sammen, ikke? Ja, ja. Men det er bare så du ved, at det er den, vi kører langs med. Ja. Og så kører vi ind over den anden. Kører vi op her. Og jeg tror ikke, jeg tager knoglen. Jeg går lige inden. Jeg går ikke op Ja, på den. okay. Jeg kører ind og tager gastrocnemius her. Det er Ja. det, jeg gør. Okay. Og så tager jeg også her på den anden side og kører et lille strøg op. Et lidt større strøg. Og så kører jeg helt op og tager det her. Den måde, man mærker musklerne på, det er jo sådan lidt spændstigt væv, ikke? Okay. Ja. Og så kan du godt lidt mærke deres form her. Hvis du sådan prøver at mærke om den, kan du godt mærke formen på dem. Når du sådan tager fat. Prøv at stå og Anden. Det er stortrommen. Ja, prøv at mærke. Også lige der i den der. Ja, jeg kan sagt, at han vinder. Kan du mærke forskel? Ja, helt vildt. Jeg kan ikke helt mærke forskel på den flade. Og den er mere spændt end derovre. Ja, jeg kan bare mærke, at denne her føles Ja. også. Jeg prøver at mærke heroppe. Her. Tryk for hovedet, for det gør ondt. Jeg kan sagtens mærke, at der er spændt. Men jeg kan ikke mærke forskel på, om det Nej, men det er den ene eller den anden muskel, det behøver man heller ikke at kunne. Det kan jeg heller ikke umiddelbart. Altså sådan, det kan jeg måske nok. Ja, det tror jeg godt, du kan. Men det er ikke noget, man tænker over. Ja. Og jeg arbejder heller ikke så meget ud fra musklerne. Jeg arbejder mere ud fra, at her kan jeg rent faktisk mærke en spænding. Ja. Og så går jeg ind i den. Ja. Så det er lidt ligegyldigt, om det er det ene eller det andet, ikke? Ja.
man går ind, men det her, det er jo sådan nogle tag, som man først lærer senere hen. Altså Ja, ja. gå ind og behandle tag, ikke? Jo. Til at starte med skal de jo bare give en kropsmassage. Ja. Og går man så ind og skal lave behandler, så skal vi ind og arbejde bindevævs teknikker, og det skal de have langt senere hen. Ja, okay. Ja. Ja, for der skal man sikkert være helt Ja, det skal man begynde inde i... at have fornemmelsen af, Ja. hvad der er, man mærker, ikke? Jo. Altså, at mærke spænding og altså, men det kommer jo, det vil jo komme. Ja, jeg tænker også, det er ikke nødvendigvis noget, altså det er lidt ligesom, når vi laver saunagus, så vi først begynder at mixe de forskellige blandinger, efter vi har prøvet de almindelige en masse gange. Ikke? Ja. Så der skal man nok have lavet mange behandlinger før, eller mange massager først. Før, man skal lære massagen, grundformen først, og så kan man begynde at eksperimentere, fordi til at starte med, der skal du bare det at huske rækkefølgen, kan blive sådan, ikke? Ja, men altså, præcis. Ja, nu har jeg jo masseret i så mange år, så man glemmer helt, hvordan, altså jeg kan godt huske det, når jeg så tænker tilbage, hvordan, altså, da jeg første gang havde en kunde, der begyndte at fortælle mig om bageopskrifter, og jeg skulle bare hele tiden holde mig, hvad skal jeg nu, hvad er det nu, hvad skal jeg nu, ikke? Ja. Sådan som jeg skulle høre på hans bageopskrifter. Og det fortalte han, fordi han var skide nervøs. Ja. Så det er jo det, der er så sjovt, ja. Hvad folk de finder på. Ja.